Geotermi går jo i bund og grund ud på at hente noget varme op fra undergrunden, og det gør vi via nogle boringer, og her står vi ved siden af den ene af de to boringer, der er på anlægget her, nemlig produktionsboringen. Det er her, hvor vi pumper vandet op fra ca. 2,7 km dybde. Boringen går ca. 2,7 km lodret ned og ca. 1,3 km ud til siden og under Kløvermarkens boldbaner herovre på siden af. Det er jo så her, hvor vandet kommer ind ude fra produktionsboringen og starter sin vej igennem anlægget. Og herfra går det over i filtrene, som vi har lige herovre. Det første, der sker, når vandet kommer ind ude fra boringerne, det er, at det bliver filtreret i de filtre, som vi ser her bag mig. Og grunden til, at vi filtrerer, det er, at vi skal have sandpartikler, som kommer ned fra produktionsboringen, og eventuelle rustskaller, som er blevet revet af undervejs op gennem boringen. Dem skal vi have ud af vandet, sådan at når vi om et øjeblik pumper vandet tilbage i undergrunden, at så er det helt rent, så vi ikke får stoppet vores reservoir til. Fra filtrene går vandet så via de her rør over i de 4 varmeveksler, som står her. Og det er her, hvor varmen fra vandet fra undergrunden bliver overført til fjernvarmen og dermed udnyttet til gavn for forbrugerne. Når vandet kommer ud af varmevekslerne, så er det blevet kølet ned til ca. 17 grader. Og så skal det tilbage i undergrunden for at holde trykket op og ned, og det foregår via den her injektionspumpe, som trykker vandet tilbage i undergrunden. Det geotermiske kredsløb det slutter her, når det geotermiske vand har været igennem det tekniske anlæg bag os, så er det her, at det bliver pumpet tilbage i undergrunden, de ca. 2,7 km ned, hvor det kom fra. Og på det tidspunkt er det kølet fra 73 grader til ca. 17 grader.